De står rent faktisk og passer kufferterne. Det er jo imponerende. Og jeg står her og venter på, at min kuffert kommer. Jeg har set, at den er kommet, fordi den er ikke ind i kufferten, så man kan tracke den, og den er i lufthavnen. Så det er sgu fedt. 12,5 times flyvning. Det var en lang en, synes jeg. En lang en med satsen. Jeg sad okay. Til gengæld så er drikkevarerne ikke gratis. Til gengæld var der nogen, der havde spædbørn med, som jeg forstår ikke, man får lov. Jeg forstår ikke, man gider. 12,5 timer flyve med spædbarn, det skal vi overkendt. Anyway, jeg er nu kommet her til Haneda Lufthavnen, og nu skal jeg komme igennem paskontrollen og vente på kufferten, som sagt. Og så skal jeg ud og finde ud af, hvor pokker jeg finder det tog hen, og hvordan jeg får købt det rejsekort, så jeg kan rejse rundt i det meste af Tokyo. Det er jo både med metro og alt det. Jeg skal i hvert fald finde et hotel, og jeg vender snart tilbage igen. Hej så længe. Hej.